søskende parret Katja Nuri rundede Slowfoxen af. Den langsomme gengivelse med Charlotte Jørgensen og Jens Werner. Og Paul Holmes, Kate Fisher. Jeg ved ikke, men seerne lagde mærke til, at den danske dame holdt sin venstre arm op i luften. Det er også tilladt. Det er simpelthen et spørgsmål om, hvis man sænker armen, så sænker man også hele sin krop, og derfor bevarer man hånden op. Ved at holde armen op. Ja. Selvom der faktisk ikke rigtig er plads til. Ja. Og det er altså Charlotte Jørgensen, vi talte om. Ja, og det er jo igen for at undgå at støde ind i andre par. Can't Look Me Over er musikken til den sidste dans i semifinalen, Quickstep. Semifinaletræt, og man kan se det på det skotske par, de er helt gode i stå. Hvad imod holder polakken, fin stil? Ja, fint, fint. Men man kan se nu her, begynder de at det begynder at knive, og så kommer sammenstødene. Fordi de bliver koncentrationen tabes, og så kommer sammenstødene. Godt besat i Lyngbyhallen. God stemning. Og dermed sluttede semifinalen for Jens Werner og Charlotte Jørgensen. Men endnu mangler vi den anden pulje. Og det gælder om at komme i gang i en kvart. Ja, sådan som Timothy Hausen og Amanda Owen gjorde det her.